Folkerts fabrikker. Brødrene Johan og Ditlev Folkert fra Neumünster i Holsten startede deres virksomhed ved Randebanen, hvor brødrene købte stedet for få penge af L.P. Jacobsens spinderi. Brødrene havde en god uddannelse inden for farveri, spinderi og væveri. Til at starte med blev der kun produceret 15-20 pund garn om dagen, men brødrene havde store planer, og snart skulle det vise sig, at brødrenes planer blev realiseret. Dette er historien om familien Folkert og fabrikkens storhed og fald. Året er 1898. Brødrenes forretning går strygende, og de beslutter sig for at udvide produktionen. Man køber 4 tønder land mellem Dalbyvej og Ny Avtrupvej, som dengang var ren mark og lå ude på landet i sin tid. I vinteren 1899 til 1900 bliver den nye fabrik bygget færdig og klar til brug. Til at begynde med var det stadig en lille virksomhed, bestående af 4 mænd og 27 kvinder, men det skulle snart ændre sig. Heinrich Folkert, søn af Johan, kommer hjem fra et uddannelsesophold i Tyskland. Johan dør allerede i 1903, og efter hans død bliver Heinrich i 1904 optaget som kompagnon i firmaet af onkel Ditlev. Med tiden får Heinrich sat skub i udviklingen af fabrikken. Brødrene Folkerts bliver snart Danmarks største uldspinderi med en produktion på 1 ton uld om dagen. Lønninger var en af fabrikkens største udgifter. De faglærte mænds ugeløn lå på 17 kroner, arbejdsmænd 15 kroner, mens kvinderne måtte arbejde for sølle 7 kroner. Men med en arbejdstid på 11 timer om dagen var der nu ikke rigtig tid til at bruge deres hårdt tjente penge alligevel. I 1905 får man dog nok, og det lykkedes tekstilarbejderne at danne en fagforening. Det brød Ditlev Folkert, eller onkel, som alle kaldte ham, så ville talt ikke om. Hans ansatte fik beskeden om, at såfrem de blev organiseret i en fagforening, ville de blive fyret, og fabrikken ville blive lukket. Men der skulle mere til for at skræmme de ansatte. Folkert forsøgte dog at få dem tilbage med en lønforhøjelse på 25 øre, men arbejderne var standhaftige, og de nægtede at komme tilbage under hans betingelser. Og så alligevel ikke. 3 medarbejdere vælger nemlig at bryde strejken, men det skulle de nok ikke have gjort, for på vej til arbejde blev de 3 brækkere mødt af en kæmpe flok, der havde fundet frem til dem gennem ugebladet Kolding Socialdemokrat. Den ene måtte kæmpe sig igennem porten, den anden blev jagtet hele vejen op til rådhuset, og den tredje blev mødt af en flok kvindelige arbejdere på Nyvej, hvorefter de gav ham en gang pryl. Efter det kom der ikke flere skruebrækkere, og fabrikken måtte krybe til korset. Strejken varede i 4 dage, før en overenskomst blev indgået. Det har dog ikke betydet, at arbejdet eller forholdene væsentligt bliver lettere, for ser man på alle de klagesager, der har været mellem 1905 til 1949, så står der brødrene Folkerts på de fleste. Klager om alt lige fra manglende løn til trusler om fyring. Ditlev Folkert trak sig tilbage i 1911 og blev afløst af sin søn, Gustav Folkert, som dog omkom ved den spanske syge i 1918. Det betød, at Heinrich nu alene var indehaver af familieforetagendet, og han styrede det med hård hånd. Fagforeningsmand Ejner Christensen skriver i marts 2031 til forbundet. Som forbundet ved, er fabrikant Folkert en mand, hvis hjerne til tider kan fostre de mest forrygte ting. Hidtil har det kun været hans mestre, han har tumlet med, men nu lader det til, at det også skal gå ud over os. Afdelingen har fra driftslederen modtaget den besked, at fabrikant Folkert har bestemt, at ingen af afdelingens tillidsmænd må komme på kontoret angående forhandling eller klage af nogen art i arbejdstiden. Al henvendelse skal ske efter fyraften. Forretningen går dog godt i mange år frem. Selv i 1943, hvor Heinrich dør, udvider man igen fabrikken. Heinrichs søn Erik tager nu over som direktør. Det bliver dog ikke den store succes. I starten 1950'erne blev tekstilindustrien liberaliseret. Det betød en øget konkurrence, og i perioden 1951-1953 gik man fra 400 ansatte til kun 70 ansatte. Erik Folkert forlader fabrikken, der bliver overtaget af Ove Grav og Gunnar Petersen. De nye ejere havde held med eksport af uldtæpper i nogle år, men i 1964 købes fabrikken af Gerda og Valdemar Thorning Petersen, hvorefter klædevæveriet og tæppevæveriet nedlages, så der kun var spinderiet tilbage. Nu skulle man spare. Man begynder desuden at udleje mange af lokalerne på fabrikken. Teknisk Skoles kunsthåndværkerskole lejede sig ind i bygningerne i 1968. Samtidig oprettes keramiklinjen. Skolen har nu ca. 100 elever, og i de efterfølgende årtier udvides med flere linjer. I 1988 forsøger man at få fabrikken solgt. Forretningen kører dog stadig videre, men i 1991 lukker fabrikken helt ned, efter flere år med en del dårlige resultater. I starten af 90'erne leger Teknisk Skoles grafiske linje sig også ind i bygningerne. Og fra 1993 til 1998 flytter Teknisk Skoles kunstværkerskole lige så stille ud af den gamle fabrik til nye faciliteter i Ågade, og skifter navn til Designskolen Kolding. Fabrikkens store hal er efterfølgende blevet brugt til blandt andet koncerter, heriblandt spillede Kim Larsen i 2002. I dag ejes bygningerne af ejendomsselskabet Daglykke Ejendom i Aalborg, som står for udlejning af de gamle bygninger. Flere virksomheder har gennem årene lejet sig ind i bygningerne, blandt andet TV Kolding, Fitness One, Kolding Klatreklub, Skala FM, Unique Rap og mange flere. Disse er med til at stadig holde liv i de gamle lokaler, og således har de selv skrevet sig ind i det næste store kapitel om Folkerts fabrikker.